Hvad er det, der er Tour de Grillbart-fisk, der? Skal vi ikke lige se afsnit 1 eller sådan noget? Fedtet omgang. Mit navn er Dennis Augustund, og jeg elsker grillmad. Jeg lover at påstå, at jeg er en af Danmarks mest erfarne grillmadspisere. Jeg er blevet anbefalet 3 af Midtjyllands bedste og klassiske grillbar. Og derfor har jeg besluttet mig at tage ud og besøge dem, og få dem til at lave 3 af mine grillfavoritter. Det bliver spændende at se, om de kan leve op til mine standarder. Jeg vil undervejs give point i form af remouladeklatter. 1 er mindst, og 6 er højst. Velkommen til Tutte Grillbar. Hvis den her den ikke vinder over serier til guldtuben, så skider jeg på alt, mand. Det er fandme først content, det der. Først at lille by Kalov. De skulle have en af Midtjyllands bedste ribben sandwich. Og jeg håber, at de har nok til mig. Hej så. Okay, jeg er fucking i tvivl her. Han har 275 subs. Jeg ved ikke, om det er tv-produktion det her, eller hvad fanden det er. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, om det er sådan noget tv-noget. Fuck det ind i kvæld. Jeg kunne tænke mig en ribben sandwich. Luksus, hvad indebærer det? Der er sovs på. Der er sovs? Der skal jeg sovs med. Der skal jeg sovs. Tavl, det begynder at dukke op. Tak for det. 42 kroner. Det er fandme ikke galt. Og så er der ribbensteg, syltet, rødkål, brun sovs, burgerbolle. Den kan man godt lige få den der, guys. Er vi enige? Så er det sket for ham. En burger med sovs og flæsk. Da jeg får en ribben sandwich i munden, så er jeg på vej deroppe. Der er jo alt, hvad det skal være. Kød, der bare smager af. Det er første gang, jeg har prøvet at få sovs i en ribben sandwich. Men det er ikke sidste gang. Det er ikke sidste gang. Det er første gang, men det er i hvert fald ikke sidste gang. Gudemad. Man er nødt til næsten at slikke tallerkenen efter det. Det er helt magnifik. Jeg er ikke helt mæt. Jeg kan godt lige tage en lille ting mere. Fanden. Lige til at slutte på. Der er plads herovre. Jeg bliver måttet. Der er plads herovre. Tusind tak. Så man tager også lige en holder, dreng. Sagt, en hotdogs kan man altid starte på. Man kan også altid slutte på den. Spisehuset får... Ja, det er fandme nogle gode livsråd. Man kan altid starte på en hotdog, men man kan fandme også altid slutte på den. Og der er også lige plads herovre, mand. Det er fandme de gode råd, det her. 4 ud af 6 remouladeklatter. 4 ud af 6 remouladeklatter. Næst op på ruten er grillbaren Den Lille Forskel. Den ligger i Hersten, en lille by nær Aarhus. Her skal jeg ind og have en af mine favoritter, hotdogs. Og jeg har rigtig hørt om en ribbens hotdog, som jeg ser stor frem til at sætte tænderne i. Hej. Hej så. Ribbens hotdog med en pølse i. Okay. Okay, så griner han bare. Okay. Ribbens hotdog med en pølse i. Okay. Okay. Meget lille sted. Der var ikke plads til den vilde. Men der var der plads til mig. Fodret, mand, så er der bare både ribbensteg og en pølse, mand. Tak for det. Så synes grillbar, det er noget af det mest undervurderede i verden, mand. Det er rent fodret. 35, det er fandme ikke galt, mand. 35 kroner, det er noget af det, man giver for en hotdog normalt. Så er der fandme sådan en ribbensteg og en pølse på, mand. Pølsebrød, ribbensteg, pølse, remoulade, ketchup, rest eller i rødkål. Det er fandme god stil, det der. Det er best of both worlds. Første tanke, jeg har om det her, det er jo... himmerige. Det er himmerige. Og da jeg tager den første bid... jamen... Synes det her... Det synes for vildt det her, mand. Altså, at de har lavet det i så god kvalitet. Det er jo max undervurderet det her, mand. Det er nok noget af det bedste, jeg har fået i mands minde. Det er jo bedre end 6 år mere. Det er jo bedre end 6 år mere, Nu er det bare... comshot på comshot. Den var meget værd for mig. Man står helt og knytter ben for ikke at... Man ved, den er god, når man er helt griset finger bagefter. Så har det altså været en god ribbensteg. Glat ud over det hele, jo. Ej, det... den kombination... For satan også, da. Der er intet, du kan sætte en prik på med maden. Den lille forskel skal have det store tal. 5,5. Hvis jeg kunne give dig den halve, så ville I få den. Men 5 bliver punkt. Så fem også fået den ud, mand. I dag er Hobro Grill. Her skulle de være kendt for deres klassiske bøf sandwich. Han er sat med dank, men han er fandme på ham her. Den bøf sandwich,
Hobro-grill skal jeg virkelig trække benene væk under mig. Så skal det være en hjemmelavet sovs. Hjemmelavet bøf. Velbekomme, mester. Tak for det. Åh, der er sovs på, mand! Og den er så lidt dyr end den anden, men der er bøf, rå løg. What? Viser man sovs med en oksekød-bøf? Så er det en kolat med. Åh, den er lampen. Jeg får sat tænderne i det. Jeg er på grænsen af at være tudefærdig over det. Så ingen måde. Sovsen i bøfsandvinsen var ikke en bøfsandvins værdig. Den var kedelig. Den var melet. Det er trist. Det er trist. Så står jeg her og bliver lidt vemodig over, maden ikke er i top. Jeg havde håbet på at få en bøfsandvins med det hele, og få en bøfsandvins med en kedelig sovs. Det er ikke okay. Hobro Grill skal have... Det er Paul det der, det er Pølle Niklas. 2 marmeladeklatter ud af 6 mulige. Jamen, jo, på grund af sovs, der var melet, content. Og på grund af rød kød. Kan jeg bede om toiletnøglen? Værsgo. Tak for det. Jeg havde et lille problem til sidst. Jeg var fuld, så jeg var nødt til at rende på tunden. Det skulle gå stærkt. Ellers gik det galt. Den danske grillmad. Der er et håb. Det er stort mange steder. Men den kan stadig vokse mere endnu. Det er fandme på det her, mand.